Okay, det her er fucking interessant. Pandemiforskerne kan nu svare på, hvad der egentlig var sket, hvis Danmark ikke var lukket ned under coronakrisen for nu 5 år siden. Vi så jo de her frygtelige billeder fra Norditalien, hvor lighuse og sygehuse var fyldt op. Og for at undgå det her, lukkede Mette Frederiksen ned for grænser, skoler, restauranter, vi skulle bruge mundbind, og vi måtte ikke forsamle os. Men for at svare på, om det overhovedet nyttede noget som helst, så kan man sammenligne med de østeuropæiske lande, som f.eks. Bulgarien, der ikke lukkede ned lige så hårdt og heller ikke havde den store vaccinetilslutning. Hele 1% af den bulgariske befolkning døde faktisk af covid-19 fra 2020 til 2022, og det er altså 3 gange så høj overdødelighed som i de vestlige lande. Men hvad så med Sverige, som vi husker som den lykkelige nabo, der havde meget færre restriktioner og alligevel kom helskindet igennem coronakrisen? Grafen her viser faktisk, at svenskerne isolerede sig stort set lige så meget som os danskere gjorde. De gjorde det bare på baggrund af anbefalinger og råd, hvor vi fik nogle regler og nogle restriktioner, vi skulle følge. Det officielle tal for coronadødsfald i Danmark ligger på 8.300 mennesker. Og de her matematiske modeller viser, at uden en nedlukning ville der alene i første bølge have været 21.000 dødsfald i Danmark. Så ja, ifølge forskerne reddede nedlukningen liv, men den havde jo også en økonomisk, social og mental pris. Så hvis en Disease X skulle ramme os igen i fremtiden, hvad bør vi så gøre?